På dette billede er børnene færdige med at forberede jorden til beplantning. De har lavet riller i jorden, hvor de kan så og plante. Drengen sidder på knæ på jorden og er ved at plante tomatplanter. På et stykke hvidt papir eller stof ved siden af ham ligger to planter, som er klar til at komme i jorden. Jeg kan se både deres rødder og deres blade. Der ligger også en lille skål, som drengen kan bruge, når han planter. I baggrunden går pigen og bøjer sig ned for at så frø. Jeg kan se en lille bunke frø i hendes ene hånd og et enkelt frø i hendes anden hånd. I forgrunden ligger børnenes rive. Der står også en kurv og en vandkande. Nu kan jeg se, at det ikke er deres frokost, som børnene har i kurven, men små poser med frø. Ved siden af kurven står børnenes hund og hilser på en grøn frø på jorden. Hunden ser ud, som om den synes, frøen er meget spændende. Der er også en gul fugl, som står og hiver en orm op af jorden. If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!